Her, der er vores hotel. Vi bor i det værelse deroppe. Og de to rundt om hjørnet. Vores lille lejlighed. Fint gammelt hotel. Og nede foran, der kører turisttoget her om sommeren. Så er der nede i bunden under vores værelse, der er baren. Og nede under værelserne på balkon, der er restaurant. I den gamle kostand. Så er der vandrebureauet. Turistinformationen. Og her, det er centrum af byen. Der ligger en god restaurant deroppe et sted, hvor vi fik meget ulækre, søde pandekager. En fine kirke, vi ikke har set endnu. Vi skal ind i dag, ikke? Så vi skal ind og kigge i dag. Og uret ringer altid 5 minutter før tid. Så de er lige 5 minutter bagud i den by her. Det passer meget godt. Og deroppe, der ligger Rådhuspladsen, eller hvad den så hedder, Borgmesterpladsen, hvor der er noget show nogle gange, og der er marked om fredagen. Der er sådan et eller andet folklore-tema i dag med varer, som er sådan nogle traditionelle ting. Nå, der er sådan en gammeldags tema-weekend. Ja. Og sådan noget film-weekend og noget jazz-uge. Er der vist på vej. Deroppe, der kan man stå på ski om sommeren, og der går en liften op på toppen. Vi kan se liften, der kører der. Der skal vi op. Måske i eftermiddag, når vi har fået en middagslur. Bla bla bla. Nu siger det noget på fransk. Her der er min kollegaen. Og hernede, der har vi madkoordinatoren. Den rigtige chef.